der ligger en der. Det ser ikke godt ud, det der. Jeg tror lige, jeg ringer efter en ambulance. Ja, hallo? Ved du hvad, der er en, der er kommet til skade her. Vi har brug for en ambulance hurtigt. Det er Rødovrevej, nummer 112. Ja. Hej, hej. Kæft, der er ikke ambulance i dag. Hvem er han? Alvorligt! Du må kartoffel eller? Hvem har gjort det der mod dig? Shit. Men hvad er det der shit, kartoffel lille mand? Nu kald på mig. Du var ham. Ja, mand. Er du den der fucking politi, mand? Ja, mand. Du er fucking mand. Ja, mand. Jeg smager, jeg skyder dig. Ryst op det snøbøsser. Hun er rømmet på. Du griner, du er stop et politi. Skal vi komme i seng? Skal vi ikke lige bære mig op på sengebordet? Jo. Skal vi komme på sæt, mor?